Roma-træner Eusebio Di Francesco har stor respekt for FC Barcelona og ikke mindst Lionel Messi, men Roma må ikke frygte den spanske modstander. Roma må for alt i verden ikke begynde at frygte FC Barcelona, når de to hold i næste uge mødes i kvartfinalen i Champions League på Camp Nou. Det forklarer Roma-træner Eusebio Di Francesco til Sky Italia. Til fansene vil jeg sige, at det er muligt, vi skal respektere Barcelona, ikke være bange for dem, siger han. Træneren er ganske udmærket klar over, at Barca har en vis Lionel Messi, der kan gøre ondt på dem. Jeg har ikke talt med dem om en specifik spiller. Vi skal stoppe hele FC Barcelona. De har den bedste spiller i verden, så vi er selvfølgelig nødt til at give ham ekstra opmærksomhed, selvom det ikke nødvendigvis betyder en mandsopdækning, siger Di Francesco. Første kamp mellem FC Barcelona og Roma spilles onsdag den 4. april med returopgør 6 dage senere. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.